Au! Godmorgen, vi skal på eventyr i dag. Ja! Hvor er mig, Brynne? Jeg prøver at flygte ud af bussen. Vil du have vand på mig? Hvilken retning gik du fra det der hus? Det ved jeg ikke. Jo. Prøv at se her, I fryser jo. Prøv at se, her er en nissehue til dig. Og der er en nissehue til dig, ikke også? Yay. Yay. Så, og så har vi alligevel huer på. Ah, Hvor mange af jer vil gerne opereres af mig? Yay! Det er mig med græsker på hovedet. Yay! Det er nat, og vi skal sove, men det er det her. Du slikker ikke i min skærm, gør du? Nej. Hvis du kaster sværet, så bliver du en af hans, og hvis du slår ham ihjel, så dræber du ham bare. Jeg er bange. Jeg er pissebange. Hallo, goddag. Vi skal prøve, at vi ikke alle sammen skal være inde i samme toilet. Vi bryder ud af skolen. Bitches. Gogo, godmorgen. Gogo, godmorgen. Gogo, godmorgen. Gogo, godmorgen. Gogo, godmorgen. Gogo, godmorgen.